Jeg skal fortælle jer om den bog, vi lavede for en del år siden, som vi kaldte Det Danske Klassesamfund. Vi kaldte vi den af en række forskellige grunde, som jeg skal komme ind på undervejs, men primært fordi det skulle tænkes som en provokation. Det virkede, vil jeg sige. Det gør det ikke nødvendigvis i et land som Norge. Jeg har lagt mærke til, at vi har en avis, der hedder Klassesamfund. Det har vi i Danmark. På forsiden af Klassekampen, jo, undskyld, vi har en avis, der hedder Klassekampen. På forsiden af Klassekampen i dag står der, at Centrum bliver presset, men det er nu mere lokalt nok, fordi vi bliver nogle klasser at gøre. Da vi gik i gang, så tænkte jeg, nu må jeg hellere spørge den yderste sagkundskab om god råd. Det er altså en god idé. Og den, der længst har beskæftiget sig akademisk med klasser, har jo norske aner. Det er Erik Wright, som er en kendt amerikansk psykolog. Så jeg sagde til ham, eller så mail til ham, og sagde, at jeg tænkte at lave den her bog om det danske klassesamfund, så kan du ikke give mig nogle gode råd. Og så skrev han tilbage, don't. Så var vi så langt. Så sagde jeg til ham, hvorfor det? Og hvis ikke du beskæftiger dig med klasser, hvad beskæftiger du dig så med? Så sagde han, beskæftiger sig med digitale, uforpligtende fællesskaber med en mulig vis indflydelse. Nå, så er det altså, hvad er det? Facebook-grupper, så det er det, der er fremtiden. Så langt, så opmuntret gik vi i gang, og det er klart, at klasser har en bestemt lyd, en bestemt tonation. Man bevæger sig ind i et bestemt univers, når man taler om klasser. Det gør man jo på grund af ham her. Det forbindes med Marx. Når jeg viser mine studerende på Københavns Universitet en lang række billeder af kendte eller af samfundstænkere, som de burde kende, så kender de alle sammen ham her. Han er verdenskendt, og hans kontrafej kender vi alle sammen. Man kan så også sige, at de ting, som er foregået, og vi hørte jo faktisk om noget af det i den forrige session, i hans navn, de har måske ikke givet marxismen og klassetænkningen sådan en voldsomt stor free credit. Der er et eller andet omkring det her, som måske er et lidt brynet billede, men I ved godt, hvad det er. Det er sådan fra en ære, hvor tingene så lidt anderledes ud, end de gør nu. Men som sagt, vi var i gang med at provokere, så vi fortsatte ufortrøvet. Så det, jeg skal prøve at overbevise jer om, det er måske lidt nemmere i den her forsamling end andre forsamlinger, jeg har været i, det er, om det faktisk giver mening at tale om et klassesamfund i en dansk sammenhæng. Nu er jeg jo fra Danmarks Statistik, og jeg har det sådan, at hvis tallene viser noget variation omkring et bestemt begreb, så er der nok noget at komme efter. Vores klassedefinition, den er som alle mulige andre klasse- og socialgruppedefinitioner baseret på især to ting, nemlig personernes position i arbejdslivet og så deres uddannelsesmæssige baggrund. Og så så vi på en lang række punkter. Vi så på arbejdsmiljø, kriminalitet, sundhed, familiedannelse, indkomst og formue og boligtyper. Og på alle de her områder, det skal jeg vise jer for nogle af dem, lidt senere er der en kæmpe forskel i forhold til de klasser, som vi har defineret. Når man ser det, og vi definerer klasserne, før vi laver analyserne, så bliver man sådan set rimelig godt tilfreds med det, som vi er i gang med. Arbejdsmiljø. Vi hævder i bogen, at det sådan set, i hvert fald i en dansk sammenhæng, er et overset emne. Og det er det, fordi man lever i en opfattelse af, at arbejdsmiljøproblemer, dem har vi løst. Arbejdsmiljøproblemer, de handlede om røg, støj og møg. Og det har vi løst med teknologi, der gør, at der er rent og pænt på industriarbejdspladserne i dag, og der er ikke nogen, der bliver syge af, at vi udfører deres arbejde. Det er muligvis rigtigt, og det er muligvis rigtigt, det er i hvert fald bedre nu, end det var tidligere. Men hvis man tog i servicesektoren, så er der en masse arbejdsmiljøproblemer. Tunge løft i snævre lokaler, store lager med kasser, der skal flyttes, medarbejdere i hjemmeplejen, der skal rykke rundt på tunge ældre, som ikke længere er så mobile, som går rundt i ryg og bevægeapparat. Vi taler ikke om det, fordi vi vil have det, at det er løst, men vi viser med vores analyser, at det er løst. Kriminalitet vender den sociale tunge ind og ned af, det har vi vist længe.
der er kun to ting, hvor det går den anden vej. Det er, når det gælder fartbøder, og ligesom det er også på nordbøder og fartbøderi. Der er det de højere fiskale satser, der skruer højt, eller der er det de lavere, som det går mest til. Et sundhed er helt klart, der er flere leve over forskel på middellevetiden for mænd fra overklassen og mænd fra underklassen i Danmark. Også for kvinder, de er lidt mindre. Når det gælder ægtefælle og familier, så gifter vi os med nogen, der ligner os selv. Og vi bor sammen med nogen, der ligner os selv. Jeg bor i en ghetto. Alle dem, der bor der, hvor jeg bor, de ser sikkert ud i sin ejde, sådan nogle æggehoveder, der kan snakke på krum og på dyr til langt ud på aftenen, hvis vi kan lade bare i rødvin. Og hvis vi bliver noget praktisk, så bliver det sådan lidt patentisk, men vi synes i gang med, at vi skal det. Og sådan er det sådan set hele vejen igennem, og det har indflydelse på den måde, vi tænker, fordi vi risikerer at tænke, at alle andre er jo ligesom os. Og en af de ting, som var en inspiration til bogen, det var, at vi var lidt trætte af den der det er udtryk, som man i hvert fald kan møde i den danske debat, nemlig at det giver en mening at tale om kasser. Vi er alle sammen et stort middelklasse. Vi er alle sammen i samme båd. Vi er alle sammen i samme forudsætning, og vi er alle sammen i samme problemer. Og det viser sig så, at det har vi sådan en bevægning til, at vi virkelig har en meget forskellig på det, alt efter hvor vi kommer fra. Indkomstforskel er en kendt ting. Jeg er lige så glad for, at vi faktisk begyndte arbejdet med den her bog helt tilbage i 2011, han kom i 2012. Siden da er der jo kommet et hav af bøger. Pikachu's bog er jo mest kendte, men der er kommet et hav af bøger, der sætter fokus på, at stigende indkomstforskelle i samfundet er et problem og en udfordring. Og organisationer, som ingen vil beskylde for at være marxistiske, som OECD og Verdensbanken og andre, sætter det på dagsordenen i stor udstrækning. Vi var i en dansk sammenhæng lidt før det, og synes, at der har fået et lidt medvind på det område. Formelforskel er kendt, og boligtypeforskel er også kendt, og det skal jeg også komme ind til. Her er vi, og i politiske slide, der er en indvisning til en, der findes en hjemmeside, der hedder klassesamfundet.dk, så hvis I nu vil have de her oplysninger med jer, så kan I finde, at det er godt, I kan starte med at teste, hvilken klasse I hører til. Du behøver ikke at det, kan jeg godt fortælle men prøv nu at lide det. Overklassen, vi ser det i et tidsperspektiv. Overklassen udgør 2,1% af den danske befolkning. Nu er det jo sådan, det skal vi vide, at når man opgør sådan noget her, så bliver man nødt til at beslutte sig for, om man vil opgøre det på individniveau eller familieniveau. Og vi har opgivet, at de fleste af de tallene for, de er på familieniveau. Så hvis man altså er gift med en på overklassen og selv tilhører middelklassen, så bliver man rubriceret i de analyser, vi laver som tilhører i overklassen. Og omvendt, hvis man, og så går man ind til en opad, kan man så sige, så hvis man er gift med en fra den højere middelklasse og selv tilhører arbejderklassen, så bliver man også placeret. Den udgør 2,1% af den danske befolkning. Det gjorde den også i 1985. Den højere middelklasse er stedet for at udgøre 7%, det udgør 12%. Det er ikke specielt overraskende, fordi der er en uddannelsesudvikling i Danmark, som der er i de andre nordiske lande, der er stadig flere, der får lange videregående universitetsuddannelser, og derfor er der også flere, der kommer til at tilhøre det her kasse højere middelklasse. Hvis man ser på, hvordan man laver opdelingen tidligere, så er den forskel måske, at de har været nødt til at tage middelklassen over i en højere middelklasse, som er de veluddannede, og så en middelklasse, som udgør 30% af befolkningen, og den udgjorde 24% tidligere. Arbejderklassen er faldet fra at udgøre 57% af befolkningen til 42%, men den er der dog stadig. Og noget af det, som er nyt i forhold til tidligere socialgrupper og klasseinddelinger, det var, at for at få det hele til at gå op for den danske befolkning, var vi også nødt til at operere med en underklasse. En underklasse er den del af den voksne befolkning, som ikke har nogen position på arbejdsmarkedet, som er offentligt forsørget, og den er stedet i Danmark udgør den 13,5% af befolkningen. Nu skal der være en debat efterfølgende, hvis vi kan diskutere, om det rent faktisk er en succes, at man har 13% af den offentlige befolkning, som ikke er på arbejdsmarkedet. Den næste, som er over. Det er en af årsagerne til, at man kan blive mødt med skeptisk, som man vil gå i gang med at opdele befolkningen i klasse, det er, at den kobling, der engang var mellem
hvilket politisk udgangspunkt man havde, hvilket politisk standpunkt man havde, hvilken færdig man tilhørte, det er jo klart over. Så jeg kan godt forstå, hvis politologer kan have problemer på pladsen, hvor nu er jeg økonom, så jeg skal bare opgøre alle de der lille her tale forhold. Det er jo sådan, at arbejderpladsen, de stemmer jo, det er landet stemmer de på Fremskridspartiet, og i Danmark stemmer de på Dansk Folkeparti. Så der er ikke dem, der oplever, at de partier har svaret på det, de oplever som problemer, nemlig presset af udenlandsk arbejdskraft fra Østeuropa, som kan operere på de dele af arbejdsmarkedet, hvor de er. Det finder de svaret på hos andre end dem, de skatte partier, som traditionelt kører på dem. Og så er dem her. Det er jer. Hun siger, at jeg er lige så rød som den her parole. Og så stemmer hun på Socialistisk Venstreparti, Danmark stemmer hun på SF og Enhedslisten. Og det betyder jo også, at det er sådan nogen, som jeg bor sammen med, og det er jer i aften, og det er jer, når I går hjem der, hvor I bor. Og det betyder også, at der ikke er den der kobling imellem tilgang til, hvordan samfundsmæssige problemer skal løses, og så hvordan man sådan set er placeret i arbejdslivet. Det er vendt om, og det er derfor, at det kan være lidt forvirrende, i de her sager. Nå, her bor de. Det kan se, hvis man kender Danmark, så vil man ikke overraske over, at de stumper sig sammen især i kommunen nord for København. Men I kender jo også de kommuner der i Norge, hvor de stumper sig sammen. Nu spurgte jeg faktisk vennerne på FSD, om det forholdt sig sådan i Norge, og også de sendte mig nogle tal, og de gik over. De bor i Oslo Vest, og så bor de i Asker og Bærum. I København, der hedder det, Gentoft og Ullerslev, kommuner lige nord for København. De er færdes med nogen, der ligner dem selv, og de får et spændende indtryk af nogen, som er meget anderledes. Det her, der bor med til at vide, holder øje på det der fælles, og siger, at det er til at de sig lige op af overfladen. De vil rigtig gerne bo der, det er de bor til. Så føler de lige lidt mere længere væk. Men hvis de en dag er heldige, så rykker de derud, ikke? Men nu er de der. Og det er så godt nok. Det der på arbejderpladsen, det er det, som vi med et rigtig udskyndt udtryk i Danmark kalder udkantsdanmark, altså de steder, hvor tingene er gået virkelig stå. Vi har ikke helt samme tradition for regionalpolitik, som vi har her i landet, men den er vi ved at genopfinde. En af de store emner i Danmark, det er jo mange statsansatte, der skal flyttes ud fra København, ud til de her områder for at skabe vækst. Så det er ikke fortsat, at Danmark politik ligger på min, hvis jeg forsøger at gøre. Og det at få underpladsen, det er endnu længere væk. Og det er faktisk gamle, traditionelle industriområder, hvor tingene er gået endnu mere i stå over de senere år. Når det gælder pardannelse, så var jeg inde på før, at man tænker sammen. Overklassemænd, de er gift. 20% af dem er gift med overklassekvinder. Når det ikke er flere, så betyder det simpelthen ikke er så mange overklassekvinder. Men næsten 40% af overklassekvinderne er gift med overklassemænd. Og når man bliver tænkt til underklassen, så er 60% af mændene i underklassen, de er enlige. Det er dem, der får måske i den måde lugter og indvender lidt med rør. Kender dem alle sammen, og de er i en helt anden politisk situation i forhold til at være stand til at løse deres egne problemer. Jeg har sådan en tese, eller det er på dansk, eller en kæftest, som jeg sætter rundt med, og som jeg blodfælder, og han kommer til med, det handler om, at rigtig mange af de problemer, som vi taler om, vi skal løse, de bliver opfundet, løsningen vil blive opfundet af folk, der ikke har begrebet skabt om, hvordan de situation ser ud for dem, der har problemer. Fordi de bliver skabt af folk, der har et stort og godt familieliv, og som bor i en god middelstandskommune, og som skal løse de sociale problemer for underklassen, man har anet om, hvordan der sker deres liv i virkeligheden. I bogen er der en masse tal, men der er også en historie, hvor den journalist, der var med til at lave bogen, er ude af intervjuet for, så vi får set en datter omkring deres hverdagsliv. For mig var det virkelig en måde mest oplysende, i bogen tallene kendte en lille smule i forvejen. Når det gælder om, hvordan de bor, jamen, så bor overpladsen selvfølgelig i ejerbolig. Det gør man typisk i Danmark, men de gør det endnu mere udtrykket grad, end man gør det andre steder. Den højere middelklasse gør det også, men ikke i helt så udtrykket grad. Arbejderklassen lidt mindre, og underklassen, jamen de bor til leje, hjemme i en bolig, eller i deres typer af det.
det er det system, der reproducerer sig selv, og det gør det af den her bog. Det gør det, fordi man, når man bor, som i forskellige klasser gør, så kommer man også til at gå i skole med nogen, der kommer fra de her klasser. Og det betyder, at man får langt mere ud af sin skolegang, sin uddannelse og sine muligheder videre frem, hvis man har boet i et område, hvor dem, der går i skole sammen med en, har bedre og har de bedste forudsætninger for at tage imod undervisningen. Jeg kan se, karakterer nu siger den der karakterskala nok ikke danske så meget, men vi kan dog se, at der er forskel på tallene. Altså overklassebørnene, de får relativt høje karakterer i folkeskolens afgangsprøve, det gør middelklassen også. De ligner nemlig hinanden, når det gælder uddannelsesbaggrund. Der, hvor de afviger, det er senere, at de får deres indtægt. Fordi så vil vi være nede i middelklassen, så falder det. Når vi bevæger os nede i arbejderklassen, så falder det endnu mere, og når vi bevæger os nede i underklassen, så falder det helt katastrofalt. Vi har på trods af mange, mange år fokus på ulige uddannelsessystemet i de nordiske lande, og i hvert fald i Danmark, ikke været stand til at udligne det. Og det har måske noget at gøre med det, som jeg var lidt inde på før, og som jeg forsøgte at illustrere med det der, når siger læreren, han siger, åh, Emma, vil du være så sød at svare, du kommer jo fra en akademiker. Så der er en klar fordel ved at have uddannelsesbaggrunden på plads, og også i familiemæssigt, når man bevæger sig i uddannelsessystemet. Og selvom vi gerne vil udligne det, så er vi rigtig fundet ud af det inden. Det her, det er bare en tegning, som en bladtegner lavede, efter vi har lavet bogen, som sådan set beskriver det meget godt. Og min sidste slide, det er sådan set hovedpointen, nemlig at vi er ikke der er en god mand, der sidder der med sin parole, og han siger, at det er hendes menige mor nede bag ved timer, der laver vi i samme god. Så der er nogle forskelle, som der stadigvæk er behov for at sætte fokus på, og hvis man vil vide noget mere, så kan man som sagt, man kan købe bogen. Nu er det faktisk to bøger, fordi efter nogle år, så det er jeg glad for, fordi så var den udsolgt for forlaget, så spurgte de, om vi genopstrykkende, at vi laver en ny, den ny klassekamp for oven, som sidste år, den stiller mere fokus på de interne forskelle i Danmark mellem øst og vest, og indeholder nogle nye analyser på det. Så kan man gå ind på den der hjemmeside, der er klassesamfundet, og hvis man vil sige, at det er sådan det farligt, så hvis nogen synes, det er sagt, er sådan lidt uforståeligt eller oplysende, så kan man sende mig en mail og komme med sin. Ja, tak for opmærksomheden.